Oh my god, you are shite. To who? Jeg ved ikke, hvad 200. Hvad er det, du tager med bolden, så er det 1-0 til mig? Hvad er det, du kommer forbi mig, så er det ikke der? Det er klart. Jeg gider ikke. What do you have to say to this? Embarrassing. Jeg kommer ikke helt til håndbolden. Yo, what are these pussy push-ups, man? Face all the way down, man. 7, præcis. 8, 9, 10. Tre gange, du har 3 chancer til at gå forbi mig. Ellers 10 armbånd. Her, giv mig. Dude, that is just cockiness, man. Han løber, han er i god form.